det er en vidunderlig gave at få lov at arbejde så nært med Gita Nørby. Det er helt indlysende, fordi der er så mange ting, der bliver ganske enkle. På trods af, at hun er den store skuespiller, hun er, så er hun altid ydmyg over for rollen. Altså, hendes egen person bliver aldrig større end den rolle, hun spiller. Hun er blevet kaldt en pjankerøv i starten, og hendes latter og alt det der. Hun har aldrig været pjanket med noget. Hun har altid taget alt dybt alvorligt, og derved bliver det vidunderligt. Og så pjanket bagefter måske. Efter forestillingen, så leger vi gerne en video. Og det er gerne en gammel dansk film, hvor Gita er med i. Og så spørger jeg altid, hvad det handler om. Og så siger hun, det kan jeg overhovedet ikke huske, men jeg kan huske, hvad jeg havde på. Hun kan altid huske kjolen, men ikke, hvad det handlede om, for hun har været med i så mange film. Skal vi spille, eller skal vi elske hinanden? Begge dele er lige vigtigt. Du må bestemme. Nu skal jeg sige dig én ting. Man kan ikke opføre sig på den måde. Jeg har også et lille ord, skulle have sagt. Og det kan godt være, at det er det, der sikkert passer med at være din... Hvad er det, du siger? Nej, nu må vi lige tænke os lidt om, forstår du? Du er meget sød, men... Dine øjne har små brune stænk, det er storartet, udmærket. Din mund er yndig og varm. Din hals er lang og hvid. Glimrende. Alt er, som det skal være. Og dit hår er stridt og tjavset. Og dine arme er for lange. Du har for hårde læber, fordi du spiller trompet. Og din næse er for lille. Det eneste, der du har ved dig, det er dine hænder. Det er fuldt ud tilstrækkeligt. Fra nu er det dine hænder. Nej, Benny. Det kan altså ikke nytte noget. Hvis man vil opnå noget hos en pige, så må man gå langsomt til værks. Og ikke som en damptrumle. Du ser ikke som om, du kunne gå gennem en mur. Så derfor kan man sige, at rundt om Kongens Nytorv, det Kongelige Teater, det har ligesom været centrummet i vores hjem. Fordi min far, han var det, der hedder, jeg ved ikke, om det hedder det mere, men det hed Kongelig Kammersanger. Og min mor pianist, og boede i Nyhavn, far på det Kongelige Teater, to små børn. Min bror og mig. Og det var så, hvad skal jeg sige, det hele det der centrum, som vi boede i. Og selvfølgelig var vi jo sporet ind på fars arbejde. For eksempel var jeg, da jeg var lille, mægtig bange for, når han var forkølet. Fordi så kunne han ikke synge, og så kunne han ikke tjene penge, og så måtte vi sulte ihjel. Jeg var meget ukoncentreret, da jeg gik i skole. Og så, da han så endelig havde taget mig sammen og læst lektier, så kom min far ind, der hvor jeg sad og læste lektier, og så sagde han, hvad laver du? Jeg prøver på at læse lektier. Jamen, hvad går der? Det er et signal som, hvad går der på teateret, hvad går der på scenen? Hjemme hos os, for det er en helt klar besked. Men hvad går der i aften? Ja, der gik jo så det og det. Jamen, hvad laver du? Skal du ikke derover? Og så listede han mig op i skuespillerindelogen, som ligger over Hofdamelogen, inde på det gamle teater. Og så sad jeg der i mørket og så forestillinger. Jeg befandt mig jo godt på det Kongelige Teater, fordi jeg havde, som sagt, glædet der hele mit barndomsliv, synes jeg, i store perioder. Altså, det var så integreret i hele min familie. Jeg kom på elevskolen, jeg synes, det var vidunderligt at være der. Jeg blev engageret der, jeg synes, det var pragtfuldt. Jeg elskede det der store, gamle hus
Ja, store skildpadder, som bevæger sig så kolossalt langsomt, og som får så meget skidt i hovedet, og som kan bære det alt sammen. Det gør ikke noget. Det står der lige. Knokøjet. Vi elever var jo statister. Og det er jo en fantastisk god ting, at få lov til at gå på scenen, uden at have det store ansvar. Og uden at synes, at man er Kong Gulerod, for det var vi i hvert fald ikke, altså. Vi var i hvert fald statister, og vi skulle bare altså komme og være folkemængde, og slavinder, eller hvad vi nu kunne finde på, eller hvad der nu var på repertoireet. Og være med i Aida, sminke sig, og hele kroppen styrte hen over scenen. Jamen altså, det var vidunderligt. Og det var jo, du lærte præcision, du lærte stikord. Kom ind på et stikord, kom ind på et signal. Kom ind i en rytme. Det lærte du jo lige fra, du startede. Der var ikke nogen som helst, der tog noget som helst hensyn til det. Det var det, man i dag kalder misbrug. Men jeg må indrømme, at et misbrug på den led holder jeg af. Det var jo ikke hele livet. Men i perioder er der muligvis et stort misbrug af dig fysisk og psykisk. Nå, ja. Og så er der premiere. Og så går vi videre i en anden rytme. Hvorfor sidder du her? Jeg tænker. Ved du hvad? Der er sket mig noget mærkeligt i aften. Hvad er det? Du siger bare, det er løgn, når jeg fortæller det. Nej. Må jeg høre? Der er en, der har friet til mig. Der er en mand, der har sagt, at han elsker mig. Var det ikke fantastisk? Nej, hvorfor det? Du er en dejlig pige. Nej. Ja. Er der aldrig nogen, der fortalte dig det? Nej. Jo, nogle gamle damer og sådan noget. Der er aldrig nogen mand. Hvem er det? Det er Henning. Er du også forelsket i ham? Ja, tror jeg nok. Ja, jeg ved jo ikke, jeg har aldrig været forelsket før. Har du nogensinde været forelsket? Ja. Har du? Ja. Er du forelsket i nogen for øjeblikket? Meget. Hvordan er det? Det er forfærdeligt. Jeg vil ønske, du ikke vil spørge mig om sådan noget. Hvorfor det? Hvem skal jeg ellers spørge? Du kan jo spørge din nye farmor eller ham der Henning. Du kan spørge, hvem fanden du vil. Bare du vil lade mig være i fred. Det var herligt at være den unge, yndige pige i folkelige danske film. Jeg grinede i alle de år i hele tiden. Og da jeg holder forfærdelig meget af at mure mig, så jeg kunne ikke have det bedre, ganske enkelt. Det var ikke fordi, jeg tjente ikke så mange penge ved det, fordi jeg tror, jeg blev vældig snydt, og det var også ligegyldigt. Altså, det har ikke haft den store interesse for mig. Fordi jeg synes, det egentlig var så fantastisk, at jeg også fik penge for, eller nogen penge for, at være sammen med Dirk og Passer og Ous Broø og Kjeld Petersen, Buster Larsen, Lili Broberg, Poul Reichhardt. Ja, altså, man kan blive ved. Og få lov til at sidde der i sådan en yderkant og høre på historier og grine. Og så gå ud og høste lidt, og se Poul Reichhardt synge det dus med himlens fugle. Der sad jeg, mens Poul han gik hen ad landevejen, ikke? Og så sad kammeret, der sad på sådan en lastvogn. Og så sad jeg også der, og så havde vi snurret Alice Friedrich fast til vognen, for hun sad så dårligt og havde meget, meget dårlige ben, og var en meget, meget stor, tyk dame. Sådan, så hun var parat til at vælte hele tiden. Så hende snurrede vi så fast til lastvognen, og så havde Poul sådan en en snor fra kameraet og ned på landevejen, som han sådan kunne skimme i øjenkanten. Så vidste han var billedrammen, ikke? Og der gik så den der knude, og så kørte lastvogn, og så var
var vi i Jylland, og så var det godt vejr, og så gik Paul og svangede og dus med himlens fugle. Jamen, det er da skønt at have oplevet. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer, så har du fundet ind til det, som gør livet allermest værd. Jeg vil sige, at det var et held at træffe en mand, som hed Erling Schrøder. En mærkelig skuespiller og en stor instruktør, stort teatermenneske i Danmark, Erling Schrøder. Han så mig på elevskolen og ringede til mig og sagde, at han syntes, at jeg skulle gå ud af den kolde teaters elevskole, fordi han havde en rolle, som jeg skulle spille. Og jeg tænkte, den mand er idiot. Altså, det kan ikke være sandt, fordi det er det dummeste, man overhovedet kan sige, i hvert fald til mig som elev. Det kolde teater var et helligt sted at være, og der kom et vanvittigt teatermenneske og spurgte, om jeg ville gå ud af elevskolen. Jeg tænkte, nå, men jeg har hørt om, at der inden for teateret er vanskelige elementer, og at det måtte være et af dem. Så jeg tænkte, nå, men farvel, det skulle jeg slet ikke have noget med at gøre. Denne mærkelige Hans Grøder dukkede sig op, da jeg var færdig med elevskolen, og jeg var blevet engageret på Det Kolde Teater, og førte en hensynende tilværelse, der var ingen, der troede på mig. Jeg var aldeles slet ikke noget som helst sammen på. Jeg filmede mine herlige film, men altså rent teatermæssigt var jeg bare sådan en eller anden, der grinede lidt højt og var lidt i vejen. Og nej, jeg begyndte at dublere statisterne. Så tænkte jeg, der er nok et eller andet, der er galt her. Men altså, jeg var meget langsom til at fatte det. Så var der en mand, der hed Erling Schrøder, han dukkede op igen. Og sagde han, jeg synes, du skal komme ud på Alléscenen. Og der skal du spille et stykke, som hedder En Duft af Honning. Så jeg synes, du skal se at komme væk fra Det Kongelige Teater. Og på det tidspunkt, som sagt, var jeg så langt nede i hierarkiet, så det var ikke noget spring. Altså, det var den flade vej ud fra, ja, fra kælderetagen. Altså, det var slet ikke noget. Og jeg gik ned til teaterchefen og spurgte, om jeg kunne få orlov. Og han blev så henrykt, så han klappede sine små hænder og sagde, så skynd dig dog væk og ud. Nå. Det gjorde jeg så. Og så kom jeg så midt i sæsonen, for det var altså ikke noget problem med mig. Løs mig på nogen måde. Men så kom jeg så ud og på Alléscenen, hvor Fritz Helmuth og Helle Virkner var direktør dengang. Det var i 59. Og så debuterede jeg så i det her herlige stykke, som dengang handlede om, at jeg skulle spille en baggårdsunge, som havde en fordrukken mor og boede sammen med en bøsseven og fik et barn med en neger. Så det var mange gode ingredienser dengang. Og der var slet ikke nogen, der troede på, at jeg kunne. Fordi jeg skulle spille eventyr på fodrejse med sådan gule krøller og en lille talje og strutskørt og vaudeviller. Og så var jeg jo god til at høste i Morten Koch-film og sådan, der var sådan noget bærebutikkens søde piger over mig hele tiden, så at jeg pludselig skulle stå der, ej, det var der i hvert fald ikke nogen andre næringsgrød, der troede på, var en god idé. Det var i 73, og nu var Ingmar Bergman altså på teatret, på Det Kongelige Teater, og var nede og se den forestilling, vi spillede. Og han ville komme op i min garderobe og hisse på mig, og det synes jeg selvfølgelig var vanvittigt spændende, altså det er jo klart. Og Ingmar Bergman kom op i pausen sammen med vores daværende direktør, Per Gregård, og så snakkede vi lidt sammen, og så sagde han farvel til mig, så sagde jeg farvel til hinanden, og så gik han ud på gangen, og så sagde han til Per Gregård, da de var væk fra min garderobe, jeg gik ned og spillede resten af forestillingen, så sagde han, hende der med det der håndtryk, hende vil jeg gerne arbejde med. Så det var sådan set, vores startforbindelse med hinanden. Og så satte han Misantropen og Molière op på Det Kongelige Teater, og jeg spillede Célimène. Og det var selvfølgelig igen et livsheld at træffe sådan en stor instruktør. På et tidspunkt, hvor jeg kunne modtage, forstå hans instruktion, forstå en sådan vidunderlig rolle, altså var moden til at gå det skridt videre. Altså det var jo ikke igen pragtfuldt, at man får sådan en appelsin i sin turban. For deres råd, madame, ved jeg næppe, hvorledes jeg skal takke.
og langt fra at vredes, skal gerne straks jeg være til tjeneste igen og give dem et råd som en virkelig ven. De viste deres venskab for mig ved at melde om alle de historier, som folk og mig fortæller. Jeg vil I vil følge et godt eksempels magt, at også de kan vide, hvad om dem, der bliver sagt. Jeg var forleden dag i besøg hos nogle venner, folk hvis fortjenester vi begge anerkender, på forskellige mennesker talen, der kom, og dem og deres vandel talte man også om. Man roste just ikke det eksempel, de giver, ved al deres strenghed og deres fromme iver. Den affekterte alvor, de bærer som til prydet. Den evige talen om ærbarhed og dyd. Det væsen, de gør, så snart de tror at høre et tvetydigt ord, hvorfor kun de har ører. Den stærke tro, de nærer til deres eget værd. Den ringeagt, de føler for alle andres fær. Den strenghed, hvormed de præger og formaner om ting, hvis slette sider aldeles ingen aner. Alt dette. Undskyld, jeg taler så frit. Det, der gør hende til den store kunnende person, det er hendes glæde ved og evne til at lytte. Hendes interesserede lytten til, hvad det egentlig er, vi skal her, og hvad vi skal sammen. Og derudover opstår der hende selv. Det ser ved det, at man har en instruktør for at tale om det arbejde, som jeg ikke burde tale om, men det er, at instruktøren er til for at hjælpe skuespilleren til at finde sig selv. For hvis man finder sig selv, så skal skuespilleren nok finde sig selv i rollen. Hun er så meget den, så nærværende og så meget den person, hun spiller. Hun har en hudløshed. Hun spiller, hun tager nogle gigantiske chancer, når hun spiller. Altså hun, jeg vil nærmest sige, hun hopper for 10 meter ved dem hver gang. Men det handler alt sammen om koncentration. Altså hun er så præcis, hun er så nærværende i sin rolle, at det nogle gange, når hun er som allerbedst, bliver en større oplevelse, end virkeligheden kan være. At arbejde med en rolle, jeg ved ikke, om det er helt rigtigt forstået, når jeg siger, at det, jeg føler det som en form for skizofreni. Hmm. Det er en frygtelig farlig sygdom, du har sat ind i det her, så der ret det gode liv, jeg har. Men den selv samme instruktør, Erling Skrøder, han lærte mig en ting, fordi han sagde, når du kommer ind på en scene, Gitta, så er det så fantastisk kedeligt, når der er gået 5 minutter. Fordi du er så elskværdig, og det er altså meget hurtigt overstået. Det, du skal gøre hele dit liv, det er, at du skal betragte dig selv som karakterskuespiller. Det vil sige, at du skal hele tiden finde en anden karakter, inspireret af, eller en helt anden karakter, end det, du selv ejer. Så vil du automatisk putte farver oven på dine egne farver. Og så kan du i de bedste tilfælde risikere, at det bliver interessant at se på. Lillebror. Græd ikke, lille Hanne. Det er jo mig, der altid græder. Gid du dog var kommet noget tidligere, lillebror. Jeg ville sådan ønske, du havde været min lillebror. Så skulle vi have været sammen altid. Men ikke her. Ikke her, men der, hvor jeg er født. På Nørrebro i Lille Ravnsborg. Og så ville det blive aften, når jeg skulle hente mælk. Men jeg var altid så bange for stien, der gik bag ved Sortedammen, for der var skrubtusser, som hoppede i mørket. Men så ville du tage min hånd, og så ville jeg ikke være bange mere. Jeg ville sådan ønske, det kunne have været så. De to sumpplanter. Ja, de to sumpplanter. Og bagefter så skulle vi have hjulpet hinanden med så meget. Man kunne måske have lært sig spillet, uden at behøve at dø af det. Lille søster Hanne, det
Det er ikke for sent. Jo, herr Andersen. Det er for sent. Jeg tror, jeg allerbedst kan beskrive Ghita Nørby, både som menneske og som kunstner, ved at sige, at intet menneskeligt er hende fremmed. Og jeg tror, at det er derfor, at hun bliver en så troværdig skuespiller. Hun kan formidle mennesker på en helt ægte måde. Og jeg synes, der er et citat, et Tom Christensen-citat, som passer så utrolig godt på hende. Og det lyder, har du våget, har du lovet, har du svigtet, der var du til. Og jeg tror, at Ghita, hun har både våget, jeg ved, hun har våget, det ser jeg hver dag. Jeg er overbevist om, hun har lovet, og hun har givetvis også svigtet. Hun er også blevet svigtet, hun er også blevet lovet. Der er også folk, der har våget ting over for hende. Men de tre ting passer så utrolig godt på hende, og gør hende til et helt menneske. Hun kender stort set alle farverne på skalaen. Hun kender smerten, hun kender lykken, hun kender ensomheden, jalousien, hvad det nu end er. Og jeg synes, at man kan mærke, når hun spiller, altså det, hun har en evne til at give det en troværdighed, som meget få skuespillere har. Og det, jeg tror, det har meget at gøre også med hendes store livserfaring. När pappa frågade om jag ville gifta mig med honom, trots att han var nästan dubbelt så gammal som jag och hade tre vuxna söner, så beslöt jag mig utan att tänka mig för. Jag älskade honom inte och inte ens kär i honom, det visste jag säkert. Men jag tyckte om honom. Jag tyckte synd om honom. Han var så fruktansvärt ensam med sina lata hushållerskor som lurade honom på pengar och vanvårdade hemmet och de där tre ouppfostrade vilsna pojkarna. Jag kände mig också lite ensam. Så tänkte jag att vi kanske skulle lindra varandras ensamhet. Ja, det var väl inte så fel tänkt. Ja, Anna, det var nog fel. En ensamhet går an. Två ensamheter är svårt härligt. Hon har aldrig fittet med något. Hon har kastat sig ut i det. Hon har verkligen levet livet. Och man skulle tro att när man verkligen har levet livet, det kan ju också vara hårt en gång mellan att leva livet. Så skulle man så tro att man blev trött eller brukt eller ett eller annat. Men vi kan ju se på henne. Det är en dejlig dame, som är 60 år. Det är otroligt. Jag känner ingen skådespelerska som har en så direkt kontakt med hela sitt känsloliv som Ghita. Det är förbryllande ledningar som går fullständigt direkt ner i ett mycket, mycket brett känsloregister. Sam Besekow, en af de instruktører, som jeg har været så heldig at træffe. At han er en ganske ejendommelig mand at være sammen med. Han falder i søvn for næsen af en, selvom man står og arbejder med ham. Fordi han keder sig så kolossalt over talentløshed. Han keder sig over tomhed. Hvis ikke vi gider at tænke en tanke, hvis vi bare bliver refererende i vores form, så sover han lige op i dit åbne ansigt. Og det er et vældig tydeligt spejl igen. Fordi så tænker man, ja, nu er den altså gal. Nu er den virkelig gal. Og så må man prøve på at vække ham. Og det gør man kun ved at tænke en tanke. At koncentrere sig. Og at finde frem til. At forsøge. Han spurgte mig en gang, Ghita, hvad er det, vi nu gør? Ja, hvad vi gør? Vi prøver på et stykke. Ja, vi prøver. Ja, vi prøver, ja. Prøver. Det er det, du gør. Du skal ikke stå til ansvar. Du skal ikke
være genial eller hvad som helst. Du skal prøve. Gita er jo, ja, udover den utrolige arbejdsindsats, hun er kommet med gennem sit liv, det vil hun har jo givet alle sine kvindelige kolleger mindreværdskomplekser. For mens man tænker, hvordan får hun dog tid, så kan jeg da alligevel huske, at da min søn blev født for 40 år siden, så kom hun alligevel med et stofrelief, som hun havde siddet og syet i hånd til, hvornår i alverden og pigen har tid til. Hele Noras ark var på det. Vi har det endnu, nu er det gået videre til børnebørn. Men så når hun en forfærdelig masse ting ud over sit arbejde også. Jeg fatter ikke, hvordan. Fordi arbejdsindsatsen er umådelig stor. Det hele består af detaljer, af aftaler, af bitte små ingredienser, som man lægger lag på lag, og så pludselig løfter det sig. Og disse detaljer er noget, jeg virkelig beundrer Gita for, og have øje for. Og det gælder også privat. Hun ved vigtigheden af, at man skal have det rart omkring sig. Altså, for eksempel, at jeg har altid stearinlys og blomster og chokolader til kaffen og sådan noget. Det er vigtigt, at detaljen er i orden. Jeg tror også, det er meget vigtigt for en Gita Nørby, at hun lufter sin hunde, hun passer sin have. Altså, de basale, vigtige ting i livet, for at kunne nå op på de helt store højder i den anden ende. Jeg havde også kunnet kræve lykke. Men påtog mig i stedet tronens pligter. Hun tiltrak alle, navnlig mænd, fordi hun ville være kvinde. Ikke andet. Sådan er mænd, lystne og uden ære. Men er det sandt, Maria er så smuk? Jeg betragter alle mine roller som karakterer, andre mennesker, andre karakterer, ligger uden for mig. Og dem, hvad skal jeg sige, gennem min tekst, ser jeg så et eller andet vagt billede af noget. Og dette noget kommer til at bestå af digterens tanker og ord, mine egne tanker og ord, samarbejdet med kollegaer og med instruktøren, hele det arbejde, der så går i gang med en rolle, med mange roller. Jeg mener, jeg er jo ikke alene, det er et kæmpestort samarbejde, som belyser det fra 10.000 forskellige steder fra. Og langsomt, hvad skal jeg sige, kommer den der figur til at have kød og blod, og altså bliver en struktur for mig. En rolle, en anden. Og denne anden har jeg så, hvad skal jeg sige, min tid på teater, når jeg så kommer på teater, så har jeg, jeg kommer ikke 10 minutter før, jeg skal stå på en scene, det kan jeg ikke finde ud af. Nej, jeg skal have mine rutiner og mine måder at nærme mig. Det er ikke spor mystisk, det er ganske uhysterisk. Men jeg skal have min tid. Og så langsomt, så går vi altså ind på scenen, og så bliver dette tankespind, tankemenneske. Hvad skal jeg sige, så overtager det for et stykke tid mine tanker. Så koncentrerer jeg mig totalt om det. Hej! Stakkels Jorg! Jeg kendte ham, det var en festlig fyr med det herligste lune. Han har båret mig på sin ryg de 1000 gange. Og nu? Hvor afskyelig for min fantasi. Det vender sig i mig. Her har ham de læber, som jeg har kysset, jeg ved ikke hvor ofte.
Hvor er dine spydigheder nu? Dine krumspring? Dine sange? Din funklende lystighed, som fik taflene til at juble af latter? Har du en vittighed nu om dit eget grin? Er du gået helt i baglås? Gå nu til den nådige frues kammer og sig hende, at hvor tomme tykt hun end sminker sig, så bliver resultatet dog dette. Og ind til at le af det. Hej, Graver. Så. Så var det ondt. Velbekomme, så. I hele prøveforløbet på Betty Nansen, Betty på Betty, der kunne man mærke med det samme, at hun ledte efter sted, hvor hun kunne sætte kløerne i. Og det fulgte hende. Og jeg var med som en slags konferencier. Så det var bare om at hænge på. Jeg spillede et hav af roller i det. Men altså, hun skulle nok lede mig derhen. Godmorgen, storm. Godmorgen, orkan. Sikke en isvinter, Frederiksberg lige knager og kulde. Ja, jeg tager to slips på i dag. Min mund er fuld af frost. Man skal være glad for vejret, så længe man kan trække det. Jeg sidder og falder hen. Ja, et sted skal man jo falde hen. Hvad skal jeg spille på min 70-årsdag? Grammofon. To be, I'm not to be. Da, da. Ja, det er den store mode nu. Der står i politikken, at tyskerne har overgivet sig ved Stalingrad. Ja, det er koldt at være rødspillet i Rusland. Nazisterne taber krigen, men det står der ikke. Nej, nej, de trækker sig sejrigt tilbage. Farvel. Stop. Farvel, orkan! Farvel, mester. Jeg skylder du penge for de sidste dekorationer, de malede. Det ordner sig, fru. Det er en udsat ting at være skuespiller. Det er... Man er udsat på mange måder. Man er udsat pressemæssigt. Man er udsat... Fordi den eneste arbejdskraft... Eller arbejde, du har jo kun et ansigt og en krop. Og den... Du har ikke andre ingredienser at arbejde med. Du frembringer ikke en skøn krukke, eller laver et maleri, eller skriver en bog. Eller... Nej, du er den ene person, du nu er. Og det er dine arbejdsmuligheder. Og derfor er du selvfølgelig vældig sårbar, fordi det er på en eller anden måde denne her ene krop, som går ind på scenen, går ind foran kameraet, går ind foran apparaterne i det hele taget. Ikke? Og som også går hjem. Og er en helt anden slags, i hvert fald på det mentale plan. Det er ikke så sært, at vi sådan scenens børn bliver skilt og forelsker os flere gange. Eller, for det er så kolossalt synligt. For det første er vi vældig synlige i, hvad vi gør. Fordi det står der jo så pludselig. Og det havde man måske ikke sådan drømt om, at man kunne måske godt have tænkt sig, at det er det, man nu var ked af, eller det er det, man nu var glad for. Man kunne have det for sig selv, men det kan man altså ikke. Og det kan godt være en lidt barsk pris at betale en gang imellem. Det er ikke altid morsomt at være i søgelyset. Der er tidspunkter i livet, hvor man gerne vil være i fred, hvor man gerne vil være tyst. Det kan være svært i vores metier at få lov til at være. Hele mit liv har jeg været omgivet af musik. Min mand, Svend Skipper, han er uddannet på Det Kongelige Konservatorium i klaver, klassisk klaver. Han er komponist, han er dirigent, han er arrangør. Så på en eller anden måde er det en ring, jeg er inde i, som er dejlig. Hans musik er jo, hvad skal jeg sige, aldrig på et hyggeplan. Altså Svend sidder jo ikke og spiller for mig i de lyse sommeraftener. Han ville dø og grine. I hvert fald skulle jeg så betale for det. Det er helt klart. Det er fra en professionel verden, han er musiker. Det er ikke sådan, at han spiller små sonater for mig. Altså, overhovedet ikke. At vi så ikke også har både moderne, klassisk og al mulig musik rumlende rundt i huset. Jo, jo, det har vi. Turnélivet, jeg vil næsten på en eller anden måde prøve på at dele det op i det positive og det negative.
Det positive er, at det er en stor glæde at tage rundt og møde et andet publikum. Fordi der findes i Danmark et kolossalt stort teaterpublikum. Der findes 94 teaterforeninger i Danmark. Der findes gamle teatre, der findes nye teatre, der findes kulturhuse mange steder nu. Der er en stor kerne af interesse for, at vi drager rundt. Det er bestemt en stor faktor for, at det driver en til at forlade mand og hunde og hjem. Og så er der også Danmark som den positive del, fordi jeg har, tror jeg, aldrig haft eller kunne få lejlighed til at opleve Danmark på den her måde, som jeg har gjort. Både vinter, vår, og regn, sol, forår, hvad du vil. Altså at få lov til at rejse rundt på den måde og se sit land. Det er dejligt at opleve. Når vi spiller teater, så taler man om, lærer de af de tavse, eller det. Hvordan er stemningen i teaterrummet? Og den er jo højst forskellig fra egen til egen, faktisk. Og nogen siger, at vi var lige ved at komme til at le, og så har de modet sig fantastisk godt, og nogen står op og råber, mægtig begejstret. Men det, selv i vores lille komma i verden, der er vi så mangfoldige i vores oplevelsesevne og vores tilkendegivelse, vores måde at udtrykke os på. Selve Jylland er der tusindvis af forskellige reaktioner, når du drager, får lov til at drage sådan igennem teaterlandet. Omar, jeg vil gerne have, at du sagsøger dem. De spærrede mig inde og lod Elud gå. Hvad gjorde du? Hvorfor det? Hvad gjorde du? Hvad sagde du? Må have gjort noget. Du gjorde ikke noget, som jeg fortalte dem om Elud og Harvey. Ja, hvad så? Jeg forstår ikke. Jeg fortalte dem om Elud, og så gik jeg ned i taxaen for at hente hans ting. Pludselig springer der en frygtelig mand frem bag et træ. En mand? Ja, ja. Hvad gjorde han, mor? Han slæbte mig med ovenpå. Nej, hvordan så han? Åh, oh, Møgtelmør, måske du hellere burde gå udenfor. Bare mørk med. Ah, nu ikke tale om. Og hvad så? Han tog mig med op på femte sal, så tog han alt tøjet af mig. Det lå ikke. Nej. Og hvad så? Så satte han mig ned i et badekar med vand. Nå. Det var som fanden. Ja, og så kom der to læger og spurgte mig om en hel masse. Alt sammen noget med sex og den slags griseri. Omar, den anstalt burde nedlægges. Du må tale med kommunalbestyrelsen om at få den lukket. Og mørkelmæg Simons, du må aldrig tage det ud. Hører du, hvad jeg siger? Omar, sovsøg med al den juridiske kompetence. Ja. Du har ret, ja. Hvis Dr. Chumley tror, at han kan byde byens borgere den slags pornografi på sit hospital, så skal vi lære ham noget af det. Omar, er det alt, hvad læger på den slags steder har i hovedet? Sex? Jeg ved det ikke. Men hvis det er, så burde de skamme sig. De skulle gå nogle lange ture i den friske luft. Du er jo selv spaceret rundt i årevis. Vi oplever det som noget positivt at være på turné. Kan selvfølgelig på et tidspunkt blive lidt træt, men vi prøver på at vende det til noget positivt. Og sige, at vi oplever, når vi rejser hele landet rundt. Jeg mener, sidste gang vi var rundt, der tror jeg, vi kørte 18.000 km. Så oplever vi jo faktisk Danmark fra ende til anden, som det vil tage andre mennesker 6 sommerferier at opleve. Så derfor vender det på den måde. Og vi går på museer og går i kirker og kigger på huller i jorden. Og alt det der, som vi nu synes er rigtigt. Og så går vi ud og kører mad. Og Gita laver noget vidunderligt mad. Hun laver lige så godt mad, som hun spiller komedie. Og det er til 38 Michelin-kokkeure. Det kan jeg godt love. Og hun laver... Der er hoteller, hvor der er køkkener, hvor man kan stå og lave mad. Og det er hende, der ordner det. Jeg tør ikke, nej, det tør jeg ikke råde mig ind i, selvom jeg godt kan lide at lave mad. Hun er langt bedre. Hun har lært det italienske køkken vældig godt fra sin tid i Italien. Så laver hun sådan blæksprutter på 4 forskellige måder. Det negative i turnélivet, det er ikke turnélivet som sådan, men det er mig selv. Det er, at jeg føler, at jeg bliver forrevet. Jeg føler mig som sådan en virvel. Og det kan jeg ikke lide mere. Ikke fordi jeg ikke gerne vil komme ud igen, men disse lange stræk på at se sådan 125 forestillinger frem i tiden, det kan jeg ikke, jeg kan ikke klare det mere.
Hon har en väldigt klar kontakt med sitt känsloliv som också omedelbart översätts i kroppsspråk, som är alldeles fantastiskt tycker jag. Man ser det i Mirakelmägaren, framförallt denna knutna, neurotiska, eller rättare sagt nästan hysteriska kvinna som försöker hålla tillbaka sina känslor. Och hur det speglas i hennes kroppsspråk på ett överdådigt sätt. Frank lavede ett kors av trä så man kunde finna graven. Så malede han det hvidt, og så skrev han ind over nyfødt barn af Francis og Grace Hardy. Og ikke noget navn selvfølgelig, for det var dødfødt. Bare nyfødt barn. Jeg er sikker på, at det kors det er væk nu, for det var bare en skrøbelig ting. Der var køer på marken, det var heller ikke nogen rigtig kirkegård. Og jeg fødte den lille bag varvognen. Der var hverken doktor eller sygeplejerske, der var kun Frank og Teddy. Og mig, så der var jo ingen, der vidste noget. Der var heller ikke nogen præst ved graven. Frank, han sagde bare nogle bønner, han selv fandt på, så der var ingen dokumenter af nogen slags. Han snakkede aldrig om det senere hen. Han nævnte det aldrig mere en eneste gang. Og fordi han ikke gjorde det, så gjorde jeg det heller ikke. Det var så det. Hon är robust som en ardennerhäst, stark. Och så är hon, hennes utstrålning, sällsynt stark. Och det tror jag framför allt beror på att hon har en slags väldigt stark, positiv utstrålning. Som alla älskar. Vilket är i stand till att bryta bara en liten smule om en pige jag har med hjem. Pige! Vi bliver selv at tage en dum krukke. Jeg kan overhovedet ikke acceptere, at min søn falder for sådan en dule. Så kunne du i det mindste lade som om. Hvorfor skulle jeg det? Jeg lader ikke som om. Jeg vil slet ikke være med til at lade som om. Det er nogle gange ting, jeg aldrig har praktiseret. Nej, du vil bare have ret. Det har du altid villet. Jeg har ret. Du ved, jeg har ret. Og så det her pige bare Elinor. Evi? Evi og fotomodel. Mest reaktionære kvinder under trykkende job. Man kan tænke sig... Nej! En hæderlig gammeldags luder vil jeg respektere. Du lige lidt over, hvad du siger, ikke? Og så med den opdragelse, du har fået, du kan falde for et par pæne ben og et flot bryst. Og intet som helst andet, hvor herre bevares! Og hvad så, hvis jeg fortæller dig, at jeg har tænkt mig at gifte mig med Evie? Jamen det har du ikke. Kan så høre efter, hvad jeg siger? Hvis det kan være andet, så flyt sammen med hende. Se, hvor længe du kan holde det ud. Men du gifter dig ikke med hende! Og det tror du, jeg vil lade dig bestemme? Du gjorde bedst i at for at gøre, som jeg siger! Du kan ikke forhindre mig i at gifte mig med Evie. Du skal ikke vente og se nogen af os til dit bryllup. Hvis I kommer på andre tanker, så kan I tage kontakt! Åh, hvis du gør det! Ej, vent nu lidt, dreng. Da vent nu lidt, begge to. Vi kan da ikke... Vi er da voksne mennesker. Nej, lad nu være. Lad nu være, at vi har da haft så meget godt sammen. Hvorfor kan du aldrig lære at holde min mund? Hvorfor? Det er jeg sgu også spekuleret på i mange år. Man kan da godt blive bange for Gitta, fordi hun er da voldsom. Og jeg tror da ikke, det er specielt sjovt at være uvenner med hende. Det tror jeg ikke. Hun er en voldsom person, og hun er meget, meget handlekraftig. Og i den handlekraft er der også nogle fuldstændig bedårende sider hos hende, synes jeg. Og det er, hun tåler ikke uretfærdigheder begået mod svagere grupper. Hvis hun... For opsnuset en uretfærdighed, så skal hun nok få gjort noget ved det. Hun handler med det samme. Hun går direkte til chefen og siger, bum, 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 bum. Det kan ikke være rigtigt, at det er sådan. Og så bliver det lavet om. Fordi når man hedder Gitta Nørby, så har man altså faktisk stor indflydelse. Og det er jo glimrende. Den indflydelse kan man jo også komme til at bruge forkert, selvfølgelig. Fordi at man er hurtigt på beatet, som Gitta også kan være. Og... hun er jo også en bitch. Det er hun. Hvis hun ser sig gal på nogen, så kan hun også komme til at handle lidt uoverlagt, tror jeg, som hun givetvis fortryder indimellem. Stjernestatus kender jeg egentlig ikke
rigtigt. Jeg mener, at det er noget, der dannes af andre. Det er muligt, at der er nogen, der synes, jeg er en stjerne. Jeg selv går ikke rundt og tænker på det. Fordi jeg kan jo ikke bruge det til noget. Jeg har fornemmelsen af, at det billede dannes et andet sted af nogen andre til noget andet, end det, jeg har anvendelse for og til i mit liv og mit arbejde. Proportionsforvrængningen rundt om os som værende mennesker, som kommer ind i stuerne, har vi selvfølgelig i meget, meget ringere grad end, nu siger vi, Amerika eller verden. Jeg kender det godt på den måde, at når matador løber, så siger de goddag for skærm. Og det synes jeg er helt naturligt. Og det er selvfølgelig noget andet, når de kommer og siger, nu synes jeg, at de skal blive skilt fra deres mand. Og så siger jeg, jeg har det sådan set udmærket. Jamen, nej, jeg kan ikke, han må ikke behandle dem så dårligt. Og det er så skærnefamiliens ægteskabelige problemer, som man så bliver identificeret med. Det, jeg forstår det godt, og synes, det er, hvad skal jeg sige, det er for mig helt i orden. Jeg har heller ikke noget som helst imod, at der kommer venlige mennesker hen og siger goddag, og synes, man er en herlig person, fordi hvordan i alverden skulle man nu pludselig blive ked af det? Og det er i al sin danskhed, synes jeg, en fin måde, vi har at være på med mennesker, man holder af. Altså, når jeg så er en af dem, så nyder jeg kun godt af det. Jeg er ikke spurgt generet. Så kom her. Ja, kom. Sådan, det er godt. Ja, så sidder jeg lige så skønt. Jeg bilder mig ikke ind, at jeg ved specielt meget om noget som helst. Jeg har ikke nogen speciel viden om politik, om sociale forhold, eller om skattevæsenet, eller om sundhedsvæsenet. Og jeg vil slet ikke bilde mig ind at skulle udtale mig om det, fordi det vil være overfladisk og tåbeligt. Jeg kan til nød give en madopskrift, og jeg kan tale om pelspleje, for det har jeg indenbords. Men hvad der ligger derudover, der vil jeg sige, at der holder jeg egentlig af min uvidenhed. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg vågner ikke op om morgenen, når jeg er bange eller fortvivlet eller opgivende. Det gør jeg ikke, og det betragter jeg selv som en stor værdi at have indenbords. Jo, det nysgerrigheden, livsnysgerrigheden, optimismen, det positive, jo. Det betyder kolossale kræfter i ens liv. Jeg har jo også været ramt af en stor sygdom pludselig. Og der tror jeg, ikke bare tror, men jeg ved helt sikkert, at det at tage fat, at have kræfter til at tage fat i en sygdom, at se fjenden i øjnene, i stedet for skræmt at løbe med fjenden bagved sig, men at have det livsmod til at standse op og se, hvordan ser min fjende så ud? Hvordan ser sygdommen ud? Eller hvordan ser det sorte ud? Det er en gave, at have det livsmod. Og det mener jeg er af den positive karakter, som jeg ejer inde på os. Man kan jo godt dele skuespillere op i forskellige kategorier, men det sjove ved Gita Nørby, det er, at hun faktisk kan gå ind og spille alting, altså. Og det har hele hendes karriere jo også vist, det for ung, meget, meget yndig, sød pige, over det humoristiske, det farlige, det onde. Hun kan ligesom det hele, ikke? Og under alt det, eller over alt det, der står hendes erotiske udstråling, som jeg synes, at hun har været i stand til at føre med igennem hele sit liv.
når jeg tænker et 60-årigt menneske, så ser jeg for mit indre blik en ældre, gråhåret, lidt sat dame med sådan lidt kedeligt tøj på og sådan lidt sagt farvel til mange grene af livet. Og når jeg så kommer forbi et spejl og ser mig selv, og ved, at jeg så også fylder 60, så bliver jeg højst forundret, fordi så render der en eller anden rødhåret, vanvittig dame rundt i farver. Jeg tror, det er lettere at blive 60 i dag. Vi har lov til mere. Der er ikke rigtig... Det kan da godt være, at der er nogen, der griner af os. Det er der jo nok. Men det gør jo egentlig ikke noget. Fordi det er da bedre at blive grinet af, end at blive bare gået forbi. Jeg har ikke noget imod at altså være en eller anden, en man synes er latterlig, er måske så meget sagt, jo, altså så skidt. Det er bedre. Det gør ikke så meget. Jeg synes, jeg har jo ikke opgivet mig selv og mit liv og mit kvindeliv, fordi der nu står 60 på mig. Forfaldet er jo kedeligt. Altså, det er jo ærgerligt. Altså, på den anden side, så hører jeg mig selv sige, åh, hvor er det dog vidunderligt, at man for eksempel på den og den skuespillerinde kan se alderen. Og hvor er det dog vidunderligt, at hun ikke har gået ud i de der ansigtsløftninger. Og hvor er det dog herligt, at man kan se hendes rynker. Det fortæller mig noget. Sådan. Nå, når jeg så vender tilbage til mig selv, så er det måske knap så morsomt. Men så bliver man nødt til at vende det og sige, jamen altså, er det ikke sådan, du skal anskue det? Det kniver da lidt, når det er en selv. Hvis gør det så? Men jamen jeg så må sige, du bliver jo simpelthen tvunget til at leve med det.